nogensinde har været i Ibenbyen, hvis du ved, hvor det er henne. Det ligger på den anden side af Osnabrück. Og det ligger på noget, der hedder Langebæk og Mettingen og... Jo. Det er sådan cirka fra grænsen af 400 km ned, det her. Og det er faktisk i det område, hvor der var så meget majs, som jeg filmet her i... Ja, hvad er det, et par måneder siden? Hvor jeg var ude på Herrens Mark. Og jamen altså, hvad skal jeg sige? Det er bare en landsby. Ibenbyen er en landsby, der er på størrelse med Kolding. Det kalder man en landsby hernede. Så hernede der bor der lidt flere mennesker. I byerne, bare i Hamburg, der bor der jo flere, der bor i dobbelt så mange, som der bor i København. Se, det her det er en af mine smutveje til byen. Det er bagom. Fordi der, hvor jeg skal hen, det ligger faktisk sådan lidt bagom i byen. Så hvorfor køre forom og køre bagom? Man kan køre bagom og direkte hen til Gilden. Jeg skal køre efter de korteste strækninger. Men GPS'en den viser det forresten også. Så det er jo dejligt med sådan en GPS, at man hvis man bliver afsporet et eller andet sted. Så. Men jeg kender jo de her ture her, de fleste af dem kender jeg. Der er ikke ret mange af de her ture, jeg ikke har været på endnu, som jeg kan næsten finde rundt hernede i Tyskland i blinde. Med alle de ture, jeg har været i Tyskland, i hvert fald i 500 km nede, så jeg har da også været temmelig meget rundt i Ruhrgebiet, før da vi kørte hvor vi kørte til Kerkrade, hvor vi var nede ved American DJ. Dem har vi så ikke så meget samarbejde med mere, det er kun lige sådan til husbehov, nogle reservedele og sådan lidt. Jo, og det er da en hyggetur, jeg er sådan der på her. Jeg har lige 4 steder, jeg skal hente noget. Og når jeg kommer tilbage, så er bilen propfuld. Det er fandme godt, jeg har den her bil her. Jeg ikke havde sådan en lille minibus. Fordi så kunne det ikke være i. Det kunne fandme ikke være i den der. Det er godt, man har nogle kubikmeter lad. Når man sådan skal have 30, cirka 2 meter alutros med og en masse T-stykker og alt muligt andet til Rigi. Nogle adapterkabler og lidt af hvert. Jo. Men min tur den er ved første destination lige om 2 sekunder. Og det er så her i Ibenbyen. Og det er det første firma, jeg skal ned og besøge, eller hente noget ved. Kald det, hvad du vil. Det er ikke et besøg, jeg kommer så tit, så det er mere praktisk, at vi henter ting. Det er en stor samarbejdspartner. Firmaet hedder LMP, de bor faktisk lige her bagved. Jeg skal selvfølgelig lige ned ad den her gade først. Der er lige et stort jernhegn. Rundt ved et andet firma. Så skal jeg lige til højre her. Så skal jeg fandme til højre igen, du. 2 gange højre. Ja. Og for at det ikke skal være løgn, så er en af mine gamle arbejdskolleger, Johnny Vind, han er fandme også hernede. Det er sådan lidt keep it funny, yes. Men det er faktisk en gammel samarbejdspartner, jeg har haft tilbage, da vi havde til Gluen sammen. Jeg ved ikke, om de kan huske de der barakker, vi havde ude, hvor Linak er. Han holder lige der. Han holder faktisk lige der. I den der bil der, det er Johnny Vind. Og han er inde og hente noget alutros også. Jeg skal have nogle 3 meter. Og jeg skal have en masse andet. Men det her, det er ved LMP. Og nu er jeg ankommet til Los Destination. Jamen, så var jeg der i ferien og hente det næste læs. Nu skal jeg tilbage til byen. Fordi at min alutros, den er ikke blevet leveret endnu. Men den er ved at blive læsset af bilen nu. Så det passer jo fint med, at jeg lige kan køre hen og hente en ordentlig stak alutros. Så nu kører jeg så tilbage igen. Der er gudskelov ikke så langt imellem. Der er kun et par 30 kilometer. Så det er jo dejligt. Så det er jo rimelig nemt. Alle markerne er blevet høstet, så alle de her majsmarker her, som jeg viste sidst, de er væk. De er sendt alle væk fra fenster. De er sendt ikke mere der. De
bliver så lavet om til biogas. Meget af det noget er blevet lavet til foder. Men nu kører jeg ud af Freren. Freren hedder det. F-R-E-R-E-N. Freren. Faktisk rigtig fin, flot natur hernede, ligesom vi har herhjemme i Danmark også. Bare lidt anden natur, altså på en lidt anden måde. Jeg vil sige det på den måde, at Tyskland er mindst lige så flot mange steder som i Danmark. Det må man sige. Det er selvfølgelig lidt andre skilte, og det står på tysk. Men det kunne da lige så vel være et eller andet sted i det midtjyske der. Så, og det her det er meget fladt land derude. Og jorden er rigtig flot muljord overalt derude. Det er faktisk rigtig god jord lige her i det her område her. Det er en af de steder, hvor de har været meget heldige med at få god jord. Jo, men det er sådan lige lidt fra min hyggetur i dag på cirka 900 km i alt. Det bliver nok lidt mere, inden jeg kommer hjem. Det er nok 1000, når jeg kommer hjem. Eller 1050 med det her køren frem og tilbage. Der kommer altid lidt oveni. Så, men sådan ser det altså ud lige hernede, efter at alle markerne er blevet høstet. Det er slut med de store majsmarker. Så kører jeg der ud af Freren igen, og er på vej tilbage til LMP, fordi mit Alutros, det var ikke ankommet endnu. Så, men det er ved at blive læsset af nu. Alle lastbilerne de er ved at læse det Alutros af, jeg skal have med. Så det ligger på en af de lastbiler, der kommer. Så jeg kører så tilbage igen efter at have hentet en masse Molton. Hele bagenden er fyldt med Molton. Hele forenden bliver fyldt med Alutros. Og så for det ikke skal være løgn, så skal der kraft med op til Amtown og have nogle flight case med, og jeg håber ikke de er for store. Og så skal jeg lige en tur ud til Indolite, som ligger på den anden side af Hamburg. Eller lige Wham, vi hedder, eller George Michael. Alle majsmarkerne, de er altså blevet høstet. Det er slut. Her var jeg filmet sidste gang, hvor der bare stod majsmarker. Det er slut. De er høstet alle sammen. Solen skinner, det er efter hvad mit udstyr det siger, så siger den er 7-8 grader hernede nu. Der kommer et skilt der i Benbyren. Så skal jeg sgu dreje nu. Og en rundkørsel i Tyskland, det hedder Kreisverkehr. Kreisverkehr. Det hedder det. Det er ikke løgn. Det hedder Kreisverkehr. Det hedder Kreisverkehr. Så ved du det. Zum Kreisverkehr. Und dann links den Kreisverkehr. Så ved du skal til højre i rundkørselen. Jeg vil lade det tysk i dag. Vi alle sammen lære noget nyt. Man kan kun lære det, hvis man får det at vide. Sådan det. Der er masser af små hyggebyer hernede i Tyskland. Noget jeg har lagt mærke til, det er, at selv i mindre byer, der er der altså rimelig mange virksomheder og sådan noget stadigvæk, og butikker. I alle små byer er der stadigvæk butikker. Det er der altså ikke på landet hjemme hos os. Der skal man køre i Bilka og langt væk for at handle ind. Det skal man ikke hernede. Hernede der har de ligesom gemt de her hyggevirksomheder. Mange små firmaer, de ligger her på strækningen hele vejen ud, og det er alt muligt mellem himmel og jord. Det er lige fra den ene form for firma til den anden. Slagter og jamen, you name it, der er det hele.
Det er ikke sådan, at der mangler noget. Der er også en isenkrammer i næsten hver by. Med respekt for sig selv hernede. Eller isenkrammer sådan et sted, sådan en byggemarked. Jeg hører selvfølgelig stadigvæk 80'er musik. Det følger mig over alt tykt og tyndt. Det var lige en lille bitte smule her fra min tur tilbage til LMP. Så går det tilbage til Hamburg og op til Amtown, og så fra Amtown over til Involite, hvor jeg så skal have de sidste ting med i bilen på, hvis der er plads. Det skulle der gerne være. Det har jeg i hvert fald kalkuleret med, så må ikke det passer, ellers så må jeg bruge forsædet og længere. Sådan er det. I har en fortsat god eftermiddag. Så er jeg lige nede ved LMP. Det er sådan lige den der showroom. De er så sælger for Rover i Tyskland, som bliver brugt til de helt store koncerter og touring og alt muligt andet. Så står der lamper og sådan lidt hist og pist. Og så er det her vores nye, og det hedder Lightcraft Truss. Og det er vores nye alutruss, som vi er begyndt at sælge i stedet for Milos. Og på alt muligt sjovt. Hjørner og alt sådan. Det er sådan lidt, der er sjovt. Og så får lige at kigge på nogle maskiner. Det her, det er sådan nogle maskiner, der bare står sådan nogle reservemaskiner. De står bare sådan lidt, de har det hele. Der står lige en stak her. Det er bare Rover. Men det er nogle gamle modeller, det er sådan 2500. Jeg stiller mig lige hen ved siden af, sætter min hånd på her. Det her, den går mig til... Nu se, hvor stor den er. Så det er nogle halvstore bamser, der kommer på de her koncerter. Det er jo klart, når der er langt ned, så er der selvfølgelig også... skal der være noget lys i. Så går vi lige ind i deres showroom. Så har de sådan lidt pulte, de er sådan lejer LSA. Det er sådan et lille showroom, vi har. De har også sådan lige et par små styringer. Og så har de herude, der har de et værksted. Ser sådan ud. Der arbejder der selvfølgelig folk. Det her det er bare reservedel. Det er sådan en reservedelsvæg. Hvad kraft den har. Det er alle mulige stumper. Duk, duk. Så står der lige sådan et par maskiner her på service. Robin, BMFL, Blade. Så står lige sådan lidt. Det er altså bare reservedel. Nu snakker vi kun reservedel. Hallo Michael. Ja. Ich warte immer noch. Så er der lige ved næste destination, det er så Amtown. Det er dem, der producerer flight case. Det er verdens bedste flight case, uden tvivl. Altså, det er simpelthen noget af det bedste af det bedste af det bedste. Hvis man tænker på serieproduktion af enorme mængder flight case. Og det er lige herinde. Jeg skal lige køre ind her i det industrikvarter. Selvfølgelig også en masse andre industri her i Hamburg. Der er selvfølgelig stadigvæk 80'er musik. Så ligger lige her rundt i svingen. Så kan man se selve skiltet op på deres bygning. Amtown. Ligger lige herinde til højre. Så kan man se Amtown skiltet. Der kommer temmelig mange lastbiler og henter
strikecase på den hver dag. Det går her. Det er alle de her bygninger, det er Amazon. De fabrikerer og producerer hele fisk. Så ligger jeg hen. Så ved du, hvor Amazon er hen. Så lægger jeg lige ind og hente en masse kasser. Så er jeg på vej op til min første kunde. Det er så noget, der hedder Trapholt. Det er et museum. Det ligger lige heroppe. Og Vandbakke i Kolding. Der er højt ned. Nej. Det ligger lige heroppe. Jeg skal dreje om 400 meter. Og der er sejt skilt. Trapholt. Velkommen til Trapholt. Yes, parkeringsplads. Bam. Lige indleverer noget Molton. De har købt en ordentlig røvfuld. Og det skal selvfølgelig bruges til deres udstillinger. Og det er sådan noget totalt designer og pjat eller andet, de laver. Jeg ved sgu faktisk ikke lige, hvad de laver, men nu ser jeg, det er sådan noget designer og alt muligt. Det er jo lige meget, de skal have Molton, så skal de have Molton. Men her vil jeg læse af. Jeg kører lige rundt her ved Skanderborg-søerne. Det er faktisk rigtig, rigtig flot. Jeg er lige nødt til at tage kameraet op. Så kan man se ud over søen, når man kører her. Ved Skanderborg. Det er rigtig flot op. Jo. Nu kører jeg så ud af Skanderborg, men det er fordi det firma, jeg skal op og levere med, de bor herude. Og bare en lang bakke. Men sådan er det. Men det er rigtig flot her ved Skanderborg. Mega flot. Og jeg elsker det nummer her med Cliff Richard. Så er jeg på vej op til firmaet Enviro. De ligger op ad en meget stejl bakke her ved Skanderborg. Møltoft Vej hedder den. Så tænker man, hvad fanden ligger der nogle firmaer herude på Børland? Ja, det gør der faktisk. Enviro, det er dem, der laver alle tæpper til de største koncerter rundt omkring. Og der er jeg selvfølgelig deres udleverandør. De ligger lige heroppe. Bækstagen. Lille og lille. It's so funny how we don't talk anymore. Så har de lager herinde bagved. Det er selvfølgelig billigere at have lager ude på landet, som der er herinde i storbyen. Så men det her, det er oppe med Enviro. Ja, et dejligt gammelt nummer her. Jeg kører fra Skanderborg mod Silkeborg. Og der er en fantastisk udsigt på den her tur her. Det er bakke. Bakke op og bakke ned. Når man kigger over bagved, så kan man se, at der er virker bakker. Bare bakker. Jeg er nok ved om Stein Bakker, han bor her.
kommer der sådan en overgang, hvor man kører over vandet. Det er også flot. Rigtig flot. Så er jeg ved Søndervig og kigger ud over Ringkøbing Fjord. Herude der kan man ikke stille sig op på en bakke, fordi der er ikke nogen bakker, det hele er fladt. Det hele er så fladt. Det er Ringkøbing Fjord, der er ude over der. Rigtig fin udsigt. Det er på den ene side. Og så på den anden side, der har vi sommerhusområdet. Vi har også noget stor gård dernede. Derovre der er bare klitter ned til, og det er så Vesterhavet, der er på den anden side derovre. Men det her det er Ringkøbing Fjord set op fra Søndervig. Det er rigtig flot heroppe. Men det er fandme fladt. Det er rigtig fladt. Så er jeg der i Hvide Sande. Og lige om lidt så kører jeg hen over dæmningen. Den ligger lidt længere herude. Selve Hvide Sande starter her. Det er så en billig diesel med Ingo. 7,80 kroner. Hold op. På diesel. Det er dejligt. Det er billigt herovre. Lige her rundt i sving, så kan man næsten se dæmningen. Og køre hen. Det er selve Hvide Sande by. Den ligger selvfølgelig på begge sider. Jeg hører selvfølgelig stadigvæk mit 80'er musik. Det er klart. Og så kommer vi til den berømte overgang. Men her der kører man simpelthen, der har man Vesterhavet på den ene side, og Ringkøbing Fjord på den anden side. Det er den vi kører over nu her, det er den bro her. Du kan se herude, det er Vesterhavet. Det er Ringkøbing Fjord. Så det er derude. Derude af Vesterhavet, og så har vi Hvide Sande her. Kører for, at det ikke kan være løgn, så kører man over igen. Der er en lille bro her. Der hvor jeg skal hen, det er lige herhen. Det er lige ude i hjørnet. Det er nede ved JP Sound. Han bor lige her i Sving. Og jeg kan se, at hans bil den står lige der. JP Sound. Den kører ned og holder foran ham. Nu holder alle sildefiskere herude.
kører jeg sådan set væk fra Vesterhavet, så kører jeg ind i landet. Det er så Nymindegab. Det er så her, hvor hele Ringkøbing Fjord, den starter. Så kører jeg ind i Nymindegab. Sådan ser det ud her i Nymindegab. Og i Nymindegab, der har de et længere hen af, jeg kan ikke huske på derhen. Man har udstillet en stor hval. Den er lige her i museum. Den er lige derinde. Der er sådan en hval derinde. En skeletform. Jeg ikke har set den, så det er mange år siden. Den var jo parteret og udstillet her i Nymindegab.